Hey venner, og hvad så? Jeg vil vise jer det langsomste hold. Inden jeg starter vil jeg lige sige, at det er totalt til grin det her hold. Men jeg vil alligevel vise det nu. Den første er Bart, der ligner en gammel mand. Han er 22 pace og central bak for Tyskland. Han er lort, ja. Bart, du er lort. Jeg ved ikke, om du selv ved det, men det er du. Den næste centrale bak er Svensson fra Sverige. Han er 55 rate, 22 pace også, og også virkelig lort. Ja. Så skal vi til venstrebakken. Venstrebakken er Davidson fra Skotland. 34 pace. Det må jeg sgu lige thumbs up herfra, og en klapsalve får du også lige. Skide godt, Davidson. Højre bakken er Gannon fra Irland. Eller måske, eller det ved jeg ikke. I don't know. Centralt defensiv midt, der har vi Tis. Tis er 30 pace. 30 fucking pace af en central defensiv midt. Det er nok ikke set ringere. Eller er det? Det er det sørme som, fordi det slår Derry da med 29 i fucking pace fra England. Det er lort. Derry, du vinder ikke en Oscar. Højre midt er det. Højre midten er hvad? Det er ham der. Manden der fra, muligvis fra Rusland. Jeg er lort til geografi. Men videre til venstre midten, hvor vi har en rare brasilianer med 47 i pace. Sådan. Skide godt. På toppen, der har vi, sørme så. Hvem har vi her? Der har vi Betty Body. Det er 28 i pace. That fucking pace. Det må jeg sige, det er fandme ringe af en angriber. Skide godt. Videre. Der har vi Howards Universitet, 28 pace og grøn streg mellem ham og Betty Boy. Det må jeg sige at være godt. Men ja, det her det er det ringeste hold. Vi glemmer det. Vi glemmer det lige målmanden. Linegaard. Okay, han er ikke ringe, men altså, det er han det. Men jeg har ikke andre, så ham valgte jeg bare lidt til. Men det her hold kan du få til omkring 2-3.000, så hvorfor ikke prøve chancen? Altså, jeg har fået at vide, at pace, det betyder ikke en skid her i 4-14, så det er jo skide godt hold til pengene. Altså, der er mange, der er 4-5 rare-spillere, så det kører bare, køb holdet, det gutter. Det er skide godt. 25 likes på den her episode, eller hvad det nu vil kalde det, så laver jeg en video af det samme, for eksempel det hurtigste hold, eller det dårligste hold til at skyde straf, eller hvad fanden ved jeg. Men like, hvis I kan lide den, og glem ikke at subscribe til min YouTube-kanal. I må også meget gerne kommentere, hvad I synes om de her effekter med billederne. Men vi ses, venner. Ha' det godt.